Yes. Ja, det er godt. Jamen, den kommune vil jeg også gerne have. Til Rødovre, her alle sammen. Selvfølgelig skal dagens tur selvfølgelig ende her i Rødovre. Det mangler der bare. Velkommen til Rødovre Nord. Jeg vil gerne sige tusind tak til borgmesteren for Albertslund for stafetten. Og velkommen til alle øvrige borgmestre og gæster, der har æren af at være med på turen her med hovedstadens letbane, der som sagt ender her i Rødovre Nord. Lige om lidt, så vil jeg klippe den her grønne snor, og så vil jeg markere, at letbanen er officielt kommet til Rødovre, og vi er en del af den grønne forbindelse, der binder hele hovedstadsområdet sammen. Det er godt for hovedstaden, det er godt for kommunerne, og det er godt for vores borgere. Kæmpe tillykke til os alle sammen med letbanen. Og så skal jeg ikke mere. Så er vores tur færdig. Jeg håber, I har haft en fornøjelig tur, jer der var med på den. Det næste punkt i programmet er, når der lige er færdig med at vi sætter dømmer, at vi går over hvor der er reception og lidt mere. Tak for nu. Det er så fint.